Vi byder alle velkommen på vores kanal. Denne video er en guide til, hvordan du hurtigt og ubesværet sætter Lanitech-systemet op. Opsætningen sker ved hjælp af en demonstrationskuffert. Et træningssæt indeholder en demonstrationskuffert og en kasse med flere ekstra ting. Kassen indeholder følgende: en strømforsyningsenhed med type C USB-port, der understøtter Power Delivery-teknologien, en powerbank med display og type C udgangsport, som kan bruges til at give strøm til demonstrationskufferten, type C kabel med indikator for strømforbrug, 2 CAN buskabler, demonstrationskort med et BWLCO2 modul med 2 LED-lys, 4 knapper med baggrundsbelysning og en temperaturføler tilsluttet. Demonstrationskufferten indeholder følgende elementer: Metaforcer 2-modulet. Metaforcer 2 har 10 relækanaler med tilsluttede LED-lys, der viser deres aktuelle status, 4 dæmpbare kanaler med dæmpbare LED-lys forbundet til dem, 24 indgangskanaler med 6 knapper og 4 kontakter forbundet til dem for at efterligne forskellige sensorer, indgangskanaler til temperatursensorer med en sensor tilsluttet, CAN-bus til tilslutning af ekstra enheder. Andre moduler i demonstrationskassen er forbundet til den, samt 2 porte til tilslutningen af eksterne enheder. DWIO-modul. Dette modul har 14 universelle indgangs- og udgangskanaler med følgende elementer forbundet til den: 4 kanals RGBW-strip, temperatursensor og 2 knapper med baggrundsbelysning. Demonstrationskufferten indeholder også følgende: et MediaPoint FEMP med 2 højttalere, en 6-i-1 CWCO2-sensor, som måler niveau af bevægelse, belysning, temperatur, fugtighed, niveau af CO2, og som har en infrarød sender. Et 4-tommer sensorpanel LCP4, som kan vise enten et almindeligt interface eller et interface, der er tilpasset et vægpaneler. Inde i kabinettet er der et knapstyringsmodul BWSW24, som har et 24 volts Jung-tastatur med 6 knapper tilsluttet, og en Wi-Fi-router, som kan forbindes til internettet enten via en Ethernet-port på kabinets frontpanel eller via et tilgængeligt Wi-Fi-netværk. Alt det udstyr, der er installeret i demonstrationskufferten, er drevet af 20 volt, hvilket er helt sikkert for brugeren. Tilslut strømkablet og Ethernet-kablet. Hvis du ikke har mulighed for at forbinde via Ethernet, vil vi senere i denne video vise, hvordan du forbinder den indbyggede router til dit Wi-Fi-netværk. For at komme videre skal Lanitech-appen være installeret på din smartphone eller tablet. Scan bare den første QR-kode fra toppen af din kuffert. Hvis forbindelsen ikke oprettes automatisk efter installation og start af applikationen, skal du oprette forbindelse til Wi-Fi-netværket Lanitech_case_5G ved hjælp af din mobile enhed. Start derefter applikationen og scan den første QR-kode i afsnittet Connections. Det kan være nødvendigt at slå dataoverførsel fra på din mobile enhed, hvis demonstrationssættet ikke er forbundet til internettet. Appens hovedskærm har flere nøgleelementer. I øverste venstre hjørne er der menuen Area Select. Bare klik på et af de tilgængelige områder for at administrere det. Derefter er der ikoner, som lader dig vælge eksekvatorer, sensorer, klima, multimedie, fjernbetjeninger og kameraer. I højre hjørne er der et ikon for den ekstra menu. Inde i ikonet kan du også se status for den aktuelle forbindelse. Du tænder og slukker for eksekvatorerne med et enkelt klik. For at ændre lysniveau, lysfarve eller persiennernes position. I højre hjørne er der et ikon for den ekstra menu. Inde i ikonet kan du også se status for den aktuelle forbindelse. Du tænder og slukker for eksekvatorerne med et enkelt klik. For at ændre lysniveau, lysfarve eller persiennernes position, skal du bruge et dobbeltklik. For at få adgang til statushistorikken for denne eksekvator eller sensor, skal du trykke på ikonet og holde det nede i et sekund. Et kort tryk på de fysiske knapper på panelet tænder eller slukker lyset. Tryk på knappen og hold den nede for at ændre lysstyrken.
For at demonstrere plug-and-play-funktionen åbner vi eksekutørerne i setup-området og tilslutter modulet CRN-bussen. Systemet registrerer automatisk det nye modul og føjer det til setup-området, hvor vi kan styre det nye modul med det samme. Nu kan vi opsætte disse eksekutorer. For at gøre dette skal du gå ind i den ekstra menu og aktivere redigeringstilstanden ved at trykke på det relevante ikon. Nu er vi i redigeringstilstand, hvilket kan ses af den relevante meddelelse i øverste del af skærmen. Autosektionen lader os aktivere automatiseringen med et par klik samt indstille dens parametre. I afsnittet Tidsplan kan du bestemme tidsplanen for, hvornår det givne element skal tændes eller slukkes. Herunder ved at bruge tidspunktet for solnedgang og solopgang. Med fanen Switches kan du binde en knap til at styre eksekutoren. For at gøre dette trykker vi på den knap, vi har brug for at binde. Systemet viser den, hvorefter vi trykker på bind og gemmer ændringerne. Nu styrer denne knap eksekutoren. Fanen Switches indeholder også yderligere muligheder for opsætning af knapper. For eksempel kan vi programmere eksekutoren til at blive kontrolleret med et dobbelt eller tredobbelt klik på en knap, samt definere en handling, der udføres af denne, for eksempel kun at tænde eller kun at slukke en eksekutor. I dette tilfælde indstiller vi knappen til at gøre følgende. Et klik vil få lampen til at skifte, et dobbeltklik vil tænde den, og et tredobbeltklik vil slukke den. På denne måde kan en enkelt knap udføre op til 5 forskellige handlinger. Lad os også opsætte grundlæggende automatisering af at tænde eller slukke en eksekutor ved hjælp af en bevægelsessensor. Indstillingen autoperiode indstiller den tid, hvor automatisering er deaktiveret, efter at en eksekutor er blevet kontrolleret manuelt. Til vores demonstrationsformål vil vi sætte den til 0. Derefter aktiverer vi automatisering til at tænde eksekutoren, når den registrerer en bevægelse. Vi vælger bevægelsessensor og bevægelsesniveau. Vi kan også vælge en lyssensor og dens parametre. Nu vil vi aktivere slukning af en eksekutor, hvis der ikke er bevægelse. Vi vælger den samme sensor, sætter en lavere tærskel og en minimaltid. Gem ændringerne. Nu vil vi aktivere slukning af en eksekutor, hvis der ikke er bevægelse. Vi vælger den samme sensor, sætter en lavere tærskel og en minimaltid. Gem ændringerne. Det ekstra A-ikon vil blive tilføjet til eksekutor-ikonet, hvilket betyder, at der er sat automatisering op for det. Nu vil lampen blive tændt, når der registreres bevægelse, og slukket øjeblikkeligt, når der ikke registreres bevægelse. Lad os oprette et lysskema. Til dette skal vi vælge det relevante punkt i den ekstra menu. Giv lysskemaet et navn. I fanen State skal du bruge et langt tryk til at tilføje de lys, vi vil bruge i lysscenen, og indstille deres tilstand. Fanerne Auto, Schedule og Switch er de samme på alle eksekutorer. Gem ændringerne, og vi kan bruge det nyoprettede lysskema med det samme. Når du er i redigeringstilstand, er der et ikon for opsætning i den ekstra menu. Her på fanen Struktur kan vi se alle områderne. Vi kan oprette nye, omdøbe dem og flytte rundt på elementerne. På fanen Mikrotik kan du se de aktuelle parametre for din router, som du også kan forbinde til dit lokale Wi-Fi-netværk. For at gøre dette, skal du gå ind i Wi-Fi under menuen, klikke på WLAN1 grænsefladefigurationen, hvorefter du vælger stationtilstand, vælger et Wi-Fi-netværk ud af listen over tilgængelige og indtaster forbindelsesadgangskoden. På fanen Backups kan du se en liste over gemte konfigurationer, som kan gendannes, hvis det er nødvendigt. For cloud-adgang til enheden behøver du ingen ekstra indstillinger. Appen registrerer, at der ikke er noget system i dit lokale netværk og opretter automatisk forbindelse via skyen. Vi takker dig for at se denne vejledning. Hvis du har spørgsmål eller brug for ekstra hjælp, så tøv ikke med at kontakte vores tekniske support team. Vi ses i de næste episoder.